Det gør ved mig at arbejde med 3 exercises. Det er, at jeg tager imod mine emotions, mine følelser. Jeg tager imod min historie. Jeg frigør en masse energi, som jeg har brugt til at forsvare mig med mod verden. Den farlige verden, som jeg lever i, som kan være en krigszone. Jeg har arbejdet meget med mig selv, med kroppen i mange år, men jeg har ikke så specifikt mærket en umiddelbar forløsning, som jeg har med de øvelser her, som er rettet mod traume og stress. Jeg er fuldstændig grounded af min krop. Jeg kan knap nok forestille mig, at jeg skal arbejde på mandag, men jeg ved, at når jeg gør det, så er jeg mit hoved, og jeg vil gøre det, jeg skal gøre. Jeg har en rigtig god følelse med mig selv og mit liv, mit arbejde. Jeg har fået reguleret mit system. Det har været overophedet, og det bliver det tit i dagligdagen, men fuldstændig reguleret mit system til at kunne være mig. Ikke en funktion, men mig. Mit daglige arbejde er, jeg behandler og psykoterapeut på et terapeutisk samfund for stofmisbrugere. Og jeg bruger også kropsarbejde i mit arbejde. Og jeg tror på, at meget misbrug og de efterhånden sådan transprægede handlinger, som er forbundet med det at være misbruger, hænger sammen med posttraumatisk stress fra barndommen. Og jeg kan se, at det gør en forskel i dem, jeg arbejders måde at være til stede i grupper og i terapi. Jeg tror, at alle mennesker kan få gavn af det. Der vi snakker finanskrise nu, overvældende konkurser, fyringstrusler, måske er man blevet fyret, måske har ens liv taget en brat drejning. Man er stresset, man er bange, man er ængstelig. Det vil være godt for sådan mennesker, for ledere i meget engagerede, ansvarsfulde personer med jobs, kunne det være godt for. Mange socialarbejdere, det både være konsulenter, pædagoger og socialrådgiver, vil kunne have godt af at arbejde med det her. Jeg kan kun anbefale.